dufter. Ej, hvor er det sådan penge. Ej, har du ikke penge med? Jo, jeg har penge med. Fuck af, Søren. Vi er Carsten, vi har lov til det. Nej, det har jeg ikke. Har vi da i hvert fald. Det har vi skønt. Nej, vi kommer lige til 8. Hvornår er det? Okay. Hvad er klokken nu? Ja. Får I så mange billeder? Ja, det var vi. Rigtig meget. Er det ikke ulideligt at arbejde i sådan en sød duft af popcorn? Det er lidt svært at undgå endnu. Men man vender sig til det. Hvor mange arbejder I har cirka? Det ved jeg altså ikke. Hvem er det, der styrer billetterne? Hvem er lederne? Det er Mathias, Nikolaj Så snakker vi med Philip og Markus. Har de egentlig nogle annoncer? Ja, det er. Hvordan oplever du det, sådan som leder? Jamen, det er helt fint. Det er fint. Og stemningen? Den er altså rimelig rolig, sådan Rolig. hyggelig. Ja. Har folk solgt mange billetter? Ja, men til Klovn, som skulle køre ind i by 2, der har vi desværre ikke fået solgt nogen. Nå. Men der har vi så åbnet billetsalget for at håbe, der kommer nogen. Men, men det har vi så skiftet ud, så der kommer en anden film i by 2. Okay. Hvad er det for en film? Jeg ved ikke helt, hvad den hedder.